Halløj. Jeg ved godt, jeg har lavet rigtig mange videoer. Okay, det er 4. eller 5. video. Jeg har lavet mange videoer her i øjeblikket, og det... Ja. Der var bare lige en, der spurgte sådan, i går, efter jeg havde lavet den video sammen med min kæreste, om jeg havde lyst til at lave en til, fordi hun havde nogle spørgsmål. Og så tænker jeg ja. Men der kommer altså først, hvis der kommer en video mere, bliver det om en lang tid. Fordi at... det skal ikke kun være video på min blog. Nå, men jeg har altså fået nogle spørgsmål. Hvad er min yndlingssang? Jeg tror ikke, jeg har nogen yndlingssang. Eller det har jeg ikke, fordi jeg kan godt lide mange forskellige sange. Jeg har meget bred musiksmag. Hvor er du født? På Holbæk Hospital. Simpelthen. Og hvad, hvem betyder allermest? Det gør selvfølgelig min familie. Og så min kæreste og min bedste veninde. Jeps. Hvad laver du i din fritid? Jeg kan ikke huske, om jeg har svaret på den, men det tror jeg faktisk, jeg har. Men jeg danser, hiphop, og tager billeder, laver blog. Jeg så mine venner og veninder og sådan noget. Normalt kedeligt noget. Kan du lide at gå i skole? Det er fint nok. Nu er det ikke, fordi jeg har så mange fra min klasse at snakke med, men det synes det er fint. Jeps, jeg har ikke noget imod det. Har du nogensinde farvet dit hår? Ja. Jeg tror, der var nogle af de små klasser, hvor vi skulle have sådan noget rødt hår, fordi vi var sådan nogle ting i skoven. Vi havde sådan et eventyr ting. Eller andet. Så havde jeg sådan lidt rødt hår. Og så har jeg også haft farvet lysestriber. Og jeg skal faktisk snart have farvet det lysere. Bum. Hvilken kage kan du bedst lide? Kan jeg så ikke vælge. For jeg kan rigtig godt lide kage. Ej, det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide kage. Nå. Hvad kan du bedst lide ved din bedste veninde? At hun er min bedste veninde. Ej, det er jo svært. Altså, jeg kan jo lide stort set alt ved hende, ellers hun ikke var min bedste veninde. Men hun er bare så dejlig, smuk, og jeg kan snakke om alt med hende, og hun er der for mig. Always. Har du nogensinde løjet for dine venner eller familie? Jeg vil sige, jeg tror ikke, der er nogen, der aldrig har løjet for venner eller familie. Det må ikke være særlig stor løgn, men det har jeg nok, ja. Også nogle lidt større. Ej, jeg har ikke været den, der lyver om de vildeste ting. Men der har måske været sådan nogle små ting, hvor man bare ligesom... Ja. Men jeg er altså ikke en, der lyver normalt. Det er meget sjældent. Det er det virkelig. Kan du lide, når folk lyver dig lige op i smasken? Jeg elsker det. Nej, det kan jeg ikke. Desværre så jeg tror jeg faktisk selv, jeg er rigtig dårlig til at se, når folk lyver for mig. Enten så er jeg rigtig dårlig til det, eller også så tror jeg det bare over hele tiden. Jeg ved det ikke. Der er nogen, der bare tænker, ja, det er godt lige meget hvad du siger, så lyver du. Medmindre det er noget dårligt om mig. Så ikke, sådan er det bare. Og hvor gammel er du? Jeg er 15 år. Hvor bor du? Ja, det kan du godt. Ej, jeg bor i Holbæk, på Sjælland, i Danmark. Kan ikke noget høre? Okay. Ja. Så har jeg fået, der står, du siger, at din blog handler om dig, og så om jeg kan forklare mere om det. Det handler om, hvor jeg skriver nogle af de ting, jeg laver, og så er der altså en videoblog, hvor folk kan spørge mig om noget. Men så bare om sådan, hvad jeg går og laver, og hvad jeg godt kan lide, og ja, det er jo egentlig det. Om mit liv. Hvad der sker i det, og hvordan jeg tænker og sådan noget. Når jeg gør det. Ja. Så har jeg fået et, hvad min yndlingsserie. Friends. Så kan jeg også godt lide How I Met Your Mother. Og Two and a Half Men. Og Unforgettable. Og der var en mere, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder lige nu.
Rapfyr i LA, den kan jeg også godt lide. Ja, jeg har sådan lidt forskelligt. Hvad synes du om mig? Er der en, der hedder Anja? Jeg kender dig ikke. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvem du er. Men du er sikkert rigtig, rigtig flink. Det tror jeg på, du er. Ja. Så har jeg fået et anonym på formspring. Bruger du push-up? Altså nu er det jo sådan, at man kan næsten ikke få en BH uden. Altså, det er ikke sådan noget helt push-up, det er bare sådan en pude, sådan en lille pude, som er indbygget i BH'en. Og det køber jeg. Man kan også godt få nogle, hvor der er en i BH'en, som man kan tage ud. Og så kan man få dem, hvor de indbygger det, så kæmpe puder, dem køber jeg ikke, som kan jeg ikke lave. Men jeg bruger det bare det der normale pude i. Jeg kan ikke lide, når der slet ikke er noget i. Så det må jeg sige ja. Sådan en lille bitte en, ja. Og hvad er du mest utilfreds med ved dig selv? Det må nok være min krop. Ja. Og hvad er du mest tilfreds med dig selv? Enten så er det min øjenfarve, eller min hårfarve. Eller mit hår. Nej, jeg skal lide mit hår. Min hårfarve eller min øjenfarve. Tror jeg. Ja. Er du meget selvsikker? Det tror jeg egentlig ikke. Nej, ikke sådan rigtigt. Altså. Nej. Eller ikke, altså det er ikke sådan, jeg har specielt meget selvtillid, men jeg hviler i mig selv. Og sådan. Ja. Kan du lide ænder? Nej, okay. Ja, jeg synes, de er mega nuttede. De er sådan nogle små, der går hen. Bortset fra dem, der løber efter en. Nå nej, det var ikke det. Det var gæs. Ja, jeg kan godt lide ænder. De er søde. Specielt de der små gule gumminogen. Ja. Vis os, hvor svedig du er. Ej, det tror jeg ikke lige, nej. Det skal det i hvert fald ikke være lige nu. Så bliver det en anden dag, hvor jeg lægger et billede ind, eller en video ind, eller sådan noget. Ikke i dag, men jeg kan fortælle, at jeg kan tage mit ben op på nakken. Altså sådan op på nakken, ikke også? Viser det ikke lige nu, nej. Og hvad synes du om mig? Og det er Nadia, der har spurgt hvad. Du er smuk, sød, og jeg synes, det er så sejt, du er så smidig. Det gad jeg godt kunne. Det er rimelig nice. En rigtig god veninde også. Ærgerligt, at jeg ikke snakker så meget med dig. Nå, det var alt. Og der går noget tid, før der kommer sådan her igen. Så, sig ja. Og I må altid komme med idéer til, hvad jeg kan skrive om på min blog. Og jeg tager også gerne imod kritik. Jeg gider ikke alt det der hate, og sådan noget. Kritik, som jeg kan bruge til noget. Lave om på, hvis I nu synes, at noget kan gøre bedre. Så det er dejligt, du. Vi ses, peeps.